Hej og velkommen til Kærlighed og Samliv. Jeg hedder Vicky Lindholm, og jeg vil gerne lige præsentere dig på det her singlekursus. Du kan godt læse meget mere om det heroppe i menupunktet. Men bare sådan lige ganske kort fortælle, hvorfor jeg laver det her singlekursus. Jeg har primært par i terapi, jeg har også singler. Men i den forbindelse, så tænkte jeg faktisk over det der med, at jeg kender jo selv det her singleforløb. Og det var en proces, som egentlig var lidt til at starte med i singleforløbet egentlig lidt smertefuldt. Og så til at blive en glad single, som er tilfreds med det at være single, og det ikke gør ondt at sidde alene og læse en bog eller se en film om aftenen, eller tage ud og rejse, hvilket man i stedet for gør med en veninde eller noget andet. Men altså det der med, at man ikke føler ensomhed og smerte ved at skulle være alene. Så det ene vigtige i det her med singlekurset, det handler om, at du skal blive en glad single, så længe du er en single. Det andet, jeg godt vil lægge fokus på, det er det der med, hvordan skal jeg tiltrække en mand? Og vil jeg tiltrække en ny type mand? Og der skal vi altså lidt ind og rense ud i gamle overbevisninger og gamle uhensigtsmæssige mønstre, som kan forhindre en i enten at finde en kæreste overhovedet, eller blive ved med at tiltrække den samme type. Så det vi skal arbejde med, det er de to ting, altså sådan overordnet set. Vi kommer selvfølgelig ind på en masse spændende øvelser, og vi skal også dele, og det er faktisk det, der er en del af det magiske ved et kursusforløb. Det er netop det der med, at vi deler hinandens processer, vi deler det smertefulde, vi deler glæderne, og det er enormt virksomt, når man deler med andre. Jeg håber, at det har din interesse, og hvis det har, så kan du sende mig en mail, og det starter her 4. august. Håber vi ses. Hej.